For 2 måneder siden satte vi en målsætning om at have 8.000 hænder i Arena Fyn til kampen mellem GOG og Aarhus Håndbold. Den har vi nu efterlevet og glæder os til fredag, hvor den normale hjemmebane Sous Vide Arena er byttet ud med Arena Fyn. Vi glæder os til at se 8.000 hænder i Arena Fyn i morgen til topkamp mellem GOG og Aarhus Håndbold. Vi ses i morgen i Arena Fyn kl. 19.30.